En fuldstændig fantastisk week 11 er forbi. Vi vil tage et kig tilbage på runden, der gik. En runde, der er blevet på nogle sande overtidsdramaer. En MVP-kandidat, der muligvis med sit håb om at blive MVP på gulvet. Og så vil vi kigge fremad mod ugens kampe. Der er hele 7 tv-kampe på programmet i denne kommende runde her, hvor det jo er Thanksgiving allerede her i aften med 3 kampe, og så har vi jo de sædvanlige 4 kampe fra, ja, med 3 søndag og en enkelt mandag. Henrik må vi undvære i dag, og formentlig også i flere af de kommende uger. Så det bliver jo rigtig glimrende nu. Nu skal vi rigtig holde fest her. Men jeg kan jo ikke holde festen alene, så Jonathan, jeg er glad for, at du vil være med til det. Du er ellers rigtig, rigtig god til at snakke solos. Det er jeg, men nogle gange skal der jo være nogen til at hylde min visdomsord, og jeg er glad for, at du kan være med til det i dag. Men nu vil jeg ikke love for meget, men lad os da prøve. Ja, men du kan få lov at sige nogle, måske ikke, visdomsord her til at starte med. Hvad er det, du vil huske ugen her, der er gået for? Jamen, det jeg vil huske ugen for, det er jo, jeg argumenterede jo i vores midseason awards for, at Peyton Manning, han var min midseason MVP. Hvorimod de fleste, eller mange andre i hvert fald, har valgt Matt Ryan, eller valgte Matt Ryan på det tidspunkt. Så jeg vil huske den her runde for en runde, der meget vel kunne, hvis ikke ødelægge, så skade Matt Ryans chance for en MVP-pris. Rimelig betragteligt, i hvert fald taget betragtning af, at de rent faktisk gik hen og vandt deres kamp alligevel. Matt Ryan, han formodede jo noget så sjældent som at føre sit hold til sejr med 0 touchdowns og 5 interceptions. Så flot præstation, Matt Ryan, men nok endnu flottere af Atlanta Falcons hold samlet set. Ja, altså det var en absurd kamp. Man sidder jo derefter efter første quarter forbi, og Ryan har kastet 3 interceptions, og tænker, og hvis Peyton Manning han kan, så kan jeg det også. Han får altså yderligere 2 til, og altså ja, Falcons med en turnover ratio for kampen på -5, og alligevel vinder de. Det siger jo nok, desværre, nu er det ærgerligt, Henrik ikke er her, det siger jo nok mere om Cardinals, end det gør om Falcons. Det siger rigtig meget om Arizona Cardinals' mildest talt miserable angreb, at de ikke kunne udnytte det her noget bedre, end de kunne. For man må sige, at deres forsvar, de gjorde deres job i den her gang. Ja, altså jeg vil det også, altså den kamp er det også en af flere, jeg vil huske denne uge, for jeg synes, altså som jeg sagde, en helt fantastisk runde. Især de tidlige kampe søndag var fantastisk spændende. Altså man kan hive en Robert Griffin frem, der går 14 af 15 for 200 yards med 4 touchdowns, 84 rushing yards. Okay, Eagles, de gjorde alt, hvad de kunne for at gøre det let for ham, men det er stadig en fantastisk flot præstation. Vi har, ja, det er så ikke i de tidlige kampe, vi har Colts, der bliver blæst af banen af Patriots. Altså, Patriots er lige foreslået fast ved, at det kan godt være, at Colts har klaret sig godt, men der er altså stadig lang vej til toppen. Men altså, det er de tidlige kampe, jeg vil huske det for, og ikke mindst nok dramaet i Houston. Den første overtidskamp kan vi jo lige få slået fast, hvor vi rent faktisk oplever et hold score 2 gange i overtiden. Det er jo ikke sket tidligere. Alle de andre afgørelser, der har været i år, har jo været på den her, enten den klassiske, som vi havde i Carolina Panthers mod Buccaneers, hvor Buccaneers scorede et touchdown i overtiden, så er kampen slut. Eller vi har haft nogle change of possessions, og så et field goal, og så er den slut. Vi har haft et field goal, og så slutter det der. Ja, og det andet gjorde jeg, som vi så fint. Vi har haft et enkelt tie, ja. Altså her fik vi jo det der ligesom har været omdrejningspunktet lidt omkring det nye system her, at det ene hold går ned og scorer, det andet hold har sat i chancen for at gå ind og afgøre det her. Det har vi ikke haft før, at et hold har formået. Vi har ikke haft før, at der er 2 hold, der har scoret i overtiden. Det fik vi her. Texans går ned og scorer. Jaguars går ned og scorer.
Og Texans vinder jo så det hele på et touchdown af Andre Johnson med lidt over 2 minutter tilbage, tæt på endnu uafgjort kamp endda. Altså en fantastisk kamp, og altså et ekstremt undertippet Jaguars mandskab, der går ind og giver den hele armen i den kamp her, og får udfordret Texans spiller en elendig kamp på forsvar, det må man sige, men man skal så ikke underkende, at det kan man måske godt glemme, når man snakker om det, at de sætter 43 point på tavlen. Andre Johnson griber 273 yards, det er det syvende højeste antal i en kamp siden 1960. Altså det er en fantastisk præstation, de leverer offensivt. Defensiven spiller ikke så dårligt 2 kampe i træk, så det var en dårlig dag for Texans, men de kommer så ret ud af kampen, og det er jo i sidste ende det handler om. Og Jaguars, Chad Henne, hvem havde set den komme, går ind og kaster karrierehøjeste 4 touchdowns. Justin Blackmon får sit gennembrud. Og et touchdown. Det måtte lige så være en gennembrudskamp for Justin Blackmon. Ja, var det 250 yards inden kampen, eller sådan noget. Ja, han mere eller mindre fordoblede sin produktion, ja. For også touchdown produktion. Ja. Og Matt Sharp går ind og tangerer NFL-rekorden for passing yards i en kamp siden i Super Bowl æraen. Det er det næsthøjeste antal i NFL-historien. 527 yards, hvis man leder efter godt forsvarsspil, så skal man kigge alle andre steder end den her kamp her, men altså et sandt drama, og ligesom i de to øvrige overtidskampe, den i Carolina og også Browns, der var foran mod Cowboys, har man det undertippede hold, der er foran med mindst 10 point, og alligevel smider det over styr i fjerde kvartal af den her leg i hvert fald, og ender med at tabe i overtiden. Altså, det var nogle fantastiske dramaer, og tre forskellige måder at få afgjort en overtid på. Man kan jo også af andre kampe, altså jo, Falcons kamp mod Cardinals var jo også ekstremt spændende. Packers mod Lions, Packers der med Mason Crosby, som gør alt, hvad de kan for at holde Lions ind i kampen, på trods at Lions spiller en elendt offensiv kamp, i hvert fald Matthew Stafford. Hvad er der jo lige sket med Mason Crosby? Og sidste sæson fik sit endelige helt store gennembrud, og så i den her sæson spiller noget som miserabelt, som man kigger overhovedet kan gøre. Ja, det er svært at sige. Man kan også hive Steelers Ravens frem. Steelers med Byron Leftwich under centeret for Roethlisberger formår igen, på trods af at de spiller med en backup quarterback, og holde en kamp tæt mod Ravens. Det er den femte kamp, de har spillet mod Ravens, siden de draftede Roethlisberger, hvor han ikke har været med. De har taget 4 af de kampe med 3 point, og en af dem med 6 point. Så de er bare tæt i de kampe. Og så, ja, runden bliver så lukket af med Colin Kaepernicks gennembrud mod Bears. Altså en fantastisk runde på mange måder, og der er mange ting, man kan huske fra. Men altså for mig tror jeg da i hvert fald helt klart, at det er den kamp her mellem Texans og Jaguars, der kommer til at stå tydeligt, når jeg ser tilbage på runden efter sæsonen. Hvad tror du, lidt apropos Kaepernick, var det startskuddet for... Det synes jeg, vi skal diskutere senere. Fort Niners er jo med blandt tv-kampene, så lad os tage den, når vi når dertil. Fordi der er noget interessant at diskutere der, nemlig om det er Kaepernick, der skal til at være manden under center. Jeg har gjort mig nogle tanker om det i ugens løb. Dem tager vi, når vi når dertil. Men ja, lad os vende tilbage til det om lidt. Lad os kaste os over og fange Thanksgiving-kampene. Klokken 18.30 i aften er det jo Detroit Lions, der som traditionen byder, åbner ballet på hjemmebane mod Houston Texans, er det så i år. Og det der med Thanksgiving og i Detroit, det er, det kan ikke just siges, at det har været nogen succes. De har tabt 8 år i træk på Thanksgiving. Jeg synes, det er ofte en bragende succes. 3 af de seneste 5 år har det været til Packers. Men det hører så også med, og det skal man altså lige bemærke her, at fodboldguderne har altså ikke været venlige mod Lions, når man ser på, hvem de har mødt her på Thanksgiving. Hvis man tager de seneste 5 år... Og så har I hørt også, at Lions, okay, nu var de rimelig gode i sidste sæson, og til dels også lovende nok forrige sæson, men
hvis du går 8 år tilbage, eller hvad sagde du, 8 Thanksgiving tilbage? Ja. Så ja, de vandt senest i 2003 over Packers. Så kan man sige, at den periode igennem har så heller ikke lige været den mest stolte periode i Detroit Lions' historie. Nej, bestemt ikke, men tag deres seneste 5 modstandere, og 3 af de gange har det altså været Packers. I 2007, Packers, de var 9-1 inden den kamp. 2008, Titans, der var 10-1. 2009, Packers, der kun i går sådan var 6-4. 2010, Patriots, der var 8-2. Og så sidste år, Packers, der var 10-0. 4 af de 5 hold, kun Packers i 2009. Endte med at gå ind i slutspillet med en første runde bye. 3 af holdene kom ind til kampen med NFL's bedste record. Det gør Texans også i år. Altså det er virkelig ikke nemme forudsætninger, der har været for at få succes for Lions her på hjemmebane. Altså det skal nævnes her i forbindelse med, at man nu lige snakker om i tabt 8 år i træk. Altså det er ikke nemme kampe, de har haft. Men det er det jo altså heller ikke i år. Texans, som jeg lige sagde, man kan hænge sig i, at forsvaret spillede så dårligt, som det gjorde. Men de satte 43 point på tavlen mod et dårligt forsvar, og Lions forsvar er fortsat svækket i den bagerste enhed. 3 af 4 faste starter er ude. Nick Fairley og domineret fuldstændig mod Packers, ja, som for tiden faktisk spiller som den spiller, som folk de tror, endda man kan suge, han er. Altså, han er syg og herop til kampen, og er officielt listet som questionable. Spiller formentlig, men altså sygdomsramt, så kan han jo nok risikere at spille på mindre end 100%. Det er 2 receivers i topform. Andre Johnson, som nævnt, med 273 yards i sidste uge. Calvin Johnson havde en 200 yard kamp i forrige uge, havde 100 yards her i weekenden mod Packers. Johnson har flest yards i NFL over de seneste 4 kampe med 525, og Jonathan Joseph er tvivlsom for Texans. Så der kan det godt være, at Lions kan gå ud og levere varen her, men ja, jeg forventer, at Texans forsvar det træder i karakter her. Lions får jo også formentlig uden left tackle Jeff Backers, der dermed står til at få afsluttet sin steam på 186 startede kampe i træk. En fantastisk steam for en offensiv linjemand, for en hver spiller, sådan set jo. Og det er et noget af en svækkelse, så jeg går med Texans her. Ja. Statistikken taler jo, som vi lige har nævnt, ikke rigtigt for Detroit. Og ligesom i mange af de foregående opgør, så kommer de ind som undertippet, fordi at Detroit i de tidlige år bare ikke har været et bedre hold, og de har heller ikke været ramt af lykke i den her sæson. De mangler også lidt. De har Calvin Johnson, men de mangler lidt den receiver ved siden af til at træde karakter. Tardis Young synes jeg næsten ligner en mand, der er på vej ud af byen efter den her sæson, efter han ikke alene spiller halvdårligt, han provokerer også lidt sine træner med attituden. Ja, og i øvrigt er jo blevet suspenderet af holdet til den her kamp. Og er så suspenderet, ja, og samtidig så venter vi også lidt på at få et gennembrud fra Broyles, eller hans hornavn. Right. Broyles. Så det er, jeg tror, de mangler våben for at kunne følge med i Texans angreb, fordi, ja, de skal bruge flere våben end det ene, hvis Stafford han skal kunne komme af med bolden effektivt. Pettigrew kan også godt være et udmærket våben, men ikke desto mindre, de mangler væsentligt mere, hvis de skal slippe igennem Texans' til tider lidt suspekte forsvar. De har haft et par kampe i den her sæson, der ikke har set så fremragende ud. Men typisk, så har de også set rigtig, rigtig gode ud, når de har mødt mindre god modstand. Og J.J. Watt, han kommer til at være meget, meget ond ved den her offensiv linje, tror jeg. Så det er ikke et godt matchup, fordi
Texans er et væsentligt bedre hold end Lions er. Så selv på Thanksgiving i Detroit, tror jeg Texans snupper sejren. Ja, og det tror Henrik også. Jeg kan lige tilføje, at inden vi går videre til næste kamp, stillingen er jo næsten uændret. Vi to var jo enige om samtlige kampe i sidste uge, og gik 4-1. Henrik havde, ja, jeg håbede jo, at han kunne få ret, men han havde jo taget Colts over Patriots som den eneste forskel mellem vores bud, så han gik 3-2. Det betyder, at jeg fortsat holder et forspring på en kamp til dig, og dermed nu 6 kampe til Henrik. Og i og med, at vi nu begge har taget Texans, mig og Henrik, så kan han ikke overhale mig i den her uge. Kamp nu. Ja, i og med, at du bliver ved med at kopiere mine svar, så får jeg også meget svært ved at overhale dig. Du bare har taget Lions her. Kamp nummer 2 på Thanksgiving torsdag er Dallas Cowboys, der hjemme tager imod Washington Redskins. Kampen starter ungefær 22-15. Og det er jo, der kan man jo sige, mens Lions har kæmpet på Thanksgiving, så har Cowboys jo med Tony Romo under center været ganske stærke på Thanksgiving. De var lidt på hælene sidste år mod Dolphins, men Tony Romo er jo fortsat ubesejret på Thanksgiving og er generelt uhyre velspillende i november. Har tabt 3 kampe i november, siden han blev starter. Ja, det er godt, vi ikke har noget at gå ind i december endnu. Ja, det har sin fordel. Redskins kommer fra en god præstation mod Eagles, men som jeg også nævnte lige kort før, man må også spørge sig selv lidt om, hvor meget det var, at de egentlig fik hjælp af Eagles der. Fordi altså, jo, men alt muligt kredit til RG3 for at ramme på 14 af 15 kast på 200 yards og 4 touchdowns. Altså, hvordan man end vinder og drejer det, er det forrygende gjort, men altså det ene touchdown er broken coverage, hvor Aldrick Robinson er, han har ikke en modstander inden for 15-20 yards, og generelt, altså der var nogle korte screens imellem også, altså det var bare et uhyre elendigt spillende Eagles-mandskab, de mødte, og som nu er tabt 6 kampe i dag. Altså det er, det kan godt være noget, altså det er nok et sted midt imellem, altså. Det var Redskins, der spillede en god kamp, men det var også Eagles, der spillede en dårlig kamp. Så man skal ikke lægge alt for meget i, at de vandt så stort, som de gjorde. Nick Foles spillede elendigt for Eagles. Det her, det bliver en svær test. Altså, Cowboys forsvar er ganske solidt. Og efter en dårlig start mod Browns, så lukkede det jo trods alt ned. Tillod så godt nok et touchdown i slutfasen, men anden halvleg, altså efter at være nede 0-13, så holdt de altså Browns til det ene sene touchdown der. Og offensiven kom i gang. Des Bryant er for alvor begyndt at vise noget nu her. Sat karrierehøj i receiving yards i sidste uge og greb et touchdown. Og begynder så småt nu at finde kemien her med Tony Romo og Redskins forsvar. Det kan man ikke rigtig komme udenom. Det har en svaghed mod kastet. Så der er vel mulighed for, at Romo han kan flytte bolden mod det her forsvar. Ja, det er der bestemt. Umiddelbart så er Selina og Cowboys klart favoritterne, når de kommer ind til den her kamp. Dels med bedre record, dels på grund af Redskins skader tidligt på sæsonen, som har været noget af en udfordring for dem at slippe igennem. De begynder efterhånden at se en lille smule bedre ud, synes jeg. Men det er stadig et suspekt forsvar på mange måder, som ikke skaber den pass rush, der skal til, når man ikke har en bedre secondary, end de også har. Så ja, hvis Romo, han kan spille op til sit bedste, men det er altid et stort hvis, så ligner Cowboys da det bedste mandskab. Men jeg tror, vi får det bedste at se i RG3. Jeg tror forsvaret, det kommer til at spille en anstændig kamp. Og at Romo, det er jo altid et, som at slå plat eller kronen med ham. men jeg vælger at tro på, at der er større chance for RG3, at han bryder igennem, end der er for Romo. Så jeg går med en Redskins. Ja, men så er det her, jeg udbygger mit forspring til 2. Jeg går med Cowboys. Jeg tror, altså det der er et eller andet med Thanksgiving og Dallas her. Altså det kører for dem her. Det er en kort uge for Redskins.
kommer fra en vigtig sejr i divisionen, der jo trods alt stadig holder lidt liv i deres håb om slutspillet. Det her, det er også en divisionskamp, og det taler så lidt for at de også kan formå at holde fokus her, men det er stadig det er ikke let på en kort uge at skulle hertil, og med en rookie quarterback, med en rookie running back, også en receivergruppe, der trods alt, ja, bortset fra Santana Moss, ikke har så meget erfaring, og et forsvar, der ikke er super godt. Jeg vil egentlig gerne tro på Redskins, fordi altså, jeg glæder mig til at se RG3 i aktion i den her kamp. Jeg tror, det bliver svært at følge op på den præstation der, og jeg går med Cowboys. Jeg er bare på fornemmelsen, at denne her ungdom og manglende erfaring, som du snakker om, det kan være med til at give en fanden i voldsked på Redskins, og sådan en fanden i voldsked stemning, når man kommer ind til en Thanksgiving-kamp for første gang med RG3 som quarterback, kombineret med, at man lige kommer ud af en, hvor meget du indpiller den sejr fra en anden, stadig en, for dem, en stor sejr, som booster deres selvtid i en stor del. Jamen, så tror jeg bare, at det er det, der skal til, for at man kan gå ind og lave en divisionsopsæt. Det er en mulighed. Det er jo Redskins første primetime kamp i år, kan vi jo tilføje. Det vil sige, det er første gang, at USA for alvor får muligheden for at se Griffin i aktion. Så om ikke andet er der da det at vise frem. Kamp nummer 3. Den sene kamp her torsdag, det er jo klokken 20:02 natten til fredag. Og der rykker vi så fra NFC East til AFC East, men vi skal til gengæld flyve en del kilometer for at komme fra Dallas til New Jersey. Det er Jets, der tager imod New England Patriots. To hold, der begge vandt her i den forgangne runde. Jets, der holdt lidt liv i det der lidt spinkle håb om en slutspilsplads. De har efter den her kamp her mod Patriots 5 hold tilbage, som alle har en losing record ved indgangen til den her runde. Vinder de 5 af de sidste 6 kampe her, jamen, så står de med en 9-7 record. Det kan måske være nok, og der kan man sige, der kan der sejr over Colts her tidligere på, måske vise sig afgørende, hvis det skulle komme dertil. Så en vigtig sejr, og en kamp, hvor Mark Sanchez for en gang skyld leverede en ganske, ganske solid præstation. Bilal Powell scorer 2 touchdowns. Ja. Men okay, Patriots, de skilte Coles fra hinanden og gjorde jo præcis som det passede dem gennem hele kampen. Fantastisk. En god defensiv præstation også. To interception returns for touchdown. De har også et special team touchdown, Julian Edelman. De mister Rob Gronkowski, må vi jo så også lige få tilføjet. Deres tight end brækker sin ene underarm på det afgørende ekstra point. Afgørende måske smart sagt, altså 58-24. Men altså, Gronkowski er en del af deres field goal enhed og var dermed som sædvanlig på banen til det sidste spark. Og ja, det er så sjældent, der sker noget på de spil der, så altså, der er ingen, der sådan, som udgangspunkt vil forvente, at man risikerer noget ved at sende en spiller ind på det tidspunkt, men det kostede altså der. Til gengæld er der så mulighed for, at de kan få Aaron Hernandez tilbage, og det bør jo da opveje tabet en smule. De spillede en tæt kamp for nylig i Boston, hvor Patriots jo måtte ud i overtid for at hente sejren. Så Jets har jo vist, at de er i stand til at presse Patriots, men omvendt så har jeg lidt den tanke, at Patriots, det er ikke et hold, der dummer sig 2 gange mod samme hold på samme sæson. Okay, de gjorde det mod Giants sidste år, men i en divisionskamp, der gør de, altså det er fuldstændig ulige dem, og det er bare et, det er en maskine, der er meget velkørende i øjeblikket. Så jeg tager Patriots her. Ja, yeah. De der 5 ud af 6 kampe, Jets, de skal vinde, det bliver meget, meget snart til 5 ud af 5. For jeg tror bestemt også, at de kommer til at tage den her kamp. Nu er det ikke for
Ja, lad mig sige, at sådan Gronkowski-skaden, den kommer til at betyde rigtig, rigtig meget for Patriots. Det er en svær skade at overleve. Men lige præcis i den her kamp, der er bare for stor klasseforskel. Patriots er meget, meget, som du siger, meget velsmurt maskine i øjeblikket. Og Jets er i 2 sejre de sidste 5 kampe er sådan set bedre, end deres spil har berettiget til, efter min mening. De leverer, de har, jeg vidst, et ganske solidt forsvar endnu. Men ikke bedre forsvar, end at Patriots, de bør være i stand til at kunne pille dem nogenlunde fra hinanden. Særligt taget mindre, hvor dominerende Patriots, de ser ud i øjeblikket, hvor godt de gjorde det i sidste weekend. Og så afhænger det lidt af Jets angreb, og man skal ikke overlade noget til det angreb. For uanset om Sanchez han kommer fra en anstændig kamp eller ej, så har han ikke spillet mange af dem i den her sæson. Og når man... Ja. Det er meget, der forlanger, at han skal gøre det 2 uger i træk. Og når man lever på løbeangrebet, når man lever af en spiller, der mest alt ligner en fullback i måden, han løber på, så er det svært at forvente, at de skal kunne følge med det her Patriots-angreb, som det spiller på nuværende tidspunkt. Havde det været noget stærkere modstander, så havde jeg argumenteret lidt mere for, at Patriots ville få problemer med at få helt gang i angrebet på samme måde, uden Gronkowski, som de ellers ville kunne. Blandt andet også, fordi han egentlig, jeg vidste, at han kommer tilbage igen, men vi kan ikke forvente, at han egentlig, han kommer ind og er fuldt ud klar til kamp igen. I hvert fald ikke i nærheden af samme niveau som Gronkowski. Men altså, det korte er det lange er bare, at der er for stor klasseforskel på de her 2 hold. Ja. Så, du tager Patriots, og det har Henrik også gjort. Jeg glemte vist jo at nævne, at Henrik har taget Cowboys i kampen inden, så det er ikke bare mig, du kommer til at miste en kamp til. Det er også Henrik. Så har også en pludselig mest plads 4. Jeg føler virkelig, at det er et godt argument for at du skal afstande til mig, at Henrik kan vælge det samme. Nej, det er det ikke. Søndag kl. 19.00 på TV2 Sport er der endnu et divisionsopgør. Her går vi så til NFC South, hvor et brandvarmt, må man jo efterhånden sige, Buccaneers mandskab 4 sejre i træk, skal op mod NFC's på nuværende tidspunkt bedste mandskab mål på record, Atlanta Falcons. Buccaneers på hjemmebane, det kan blive noget af en kamp, det her jo ikke mindst med tanke på, som du var inde på her i indledningen, jo den præcision Falcons leverede her i weekenden. Så er det her, vi skal se en Buccaneers sejr? Ja, det tror jeg på. Nu har jeg også lang tid haft lidt mere tillid til det her Buccaneers hold end rigtig mange andre. Men det afhænger blandt andet også af, at de har ligaens måske mest interessante running back i den her, Doug Martin. Som jo er i fremragende form, og det er ikke så alle mange uger siden, vi snakkede om, at han rundede de 200 yards i en kamp. Jeg tror på, at han kommer til at give Falcons store problemer i den her kamp også. Og Matt Ryan har spillet mange gode kampe i den her sæson, men han har også haft nogle søgser ind imellem seneste i sidste weekend. Generelt set synes jeg ikke, at han i den sidste, eller de seneste 5 kampe tid eller sådan noget, har spillet lige så suveræn, som han gjorde i starten af sæsonen. Julio Jones sætter jeg meget, meget stor tillid til, og stor fan af ham, men han har døjet med skadesproblemer i den her sæson, og han kommer også til at være småskadet op til den her kamp. Han kommer til at spille, ligesom han også gjorde i sidste weekend, men det forlod jo, at det ikke ligefrem hjalp på hans helbred, at han spillede i sidste weekend. Så må det ikke også, at han kommer til at løbe sådan lidt halvhjertet rundt den gang til. Og det er der ikke råd til, hvis de skal vinde mod det her meget velspillende Buccaneers hold på nuværende tidspunkt. Plus at Buccaneers, de er på hjemmebane. Ja, jeg synes også, det er en meget interessant kamp, det her. Det er et Falcons hold, der har
der har været lidt i problemer på det seneste. De har kæmpet med at afgøre kampen, kunne ikke gøre det mod Saints for 2 uger siden, og var jo ekstremt meget på hælen her mod Cardinals, hvor det jo kun var et absolut elendigt Cardinals angreb, der gjorde at den kamp nogensinde var spændende, fordi altså med en middel quarterback under center, så havde Cardinals lukket af med den kamp. Så Cardinals havde også 2 ugers forberedelse, men altså Falcons på hjemmebane, det var, altså, og det er ikke første gang i år, de har været på hjemmebane. Det var de også mod Raiders. Raiders havde så også haft 2 ugers forberedelse til kampen, skal man selvfølgelig lige skynde sig at sige. Men Buccaneers, de var lidt på hælene også. De var jo et af de 3 hold, der måtte ud i overtid for at vinde bagud med 21-10 til Panthers. Vinder på, ja, får den i overtid på et sent touchdown og 2-point conversion. Vinder så i overtiden, men så en lidt svaghedstegn fra begge hold herop til kampen, men og så kan man jo også tilføje, altså Buccaneers har ligaens statistisk, og der er mange statistikker mål på, men den typiske er jo tilladte yards. Der har Buccaneers ligaens statistisk dårligste kasteforsvar. 3.126 tilladte yards, 312,6 i snit. 17 touchdowns, til gengæld også 15 interceptions. Falcons løbeforsvar. Jeg skulle lige så sige, det er så det tredje dårligste, hvis du måler i yards per carry. Med 5,0 og nummer 26 i ligaen med 130,5 yards per kamp. De har tilladt 6 løb for mindst 40 yards. Det er flest af alle hold i ligaen. Det er 2 flere end Saints, der jo altså har et rigtig, rigtig dårligt løbeforsvar. Og Buccaneers med Doc Martin. Buccaneers med en generelt ret velspillende Josh Freeman, Vincent Jackson, Mike Williams, Dallas Clark er begyndt at lave spil. Jeg går også med Buccaneers her. Det bliver sgu ikke her, du får lov at stikke af, eller prøve at indhente mig. For jeg var egentlig umiddelbart på Falcons her, men jeg må indrømme, jo mere jeg har tænkt over kampen her i tiden lige op til vi hoppede på her, jo mere fidus har jeg fået til Buccaneers. Og så har Henrik jo taget Falcons, så jeg skal jo lige have, ja, der skal være et eller andet sted, hvor jeg også lægger afstand til ham, og det bliver her. Lad mig lige lige tilføje også, at Steven Towling er alle running backs, måske en af de dårligste startende running backs i sidste uge, havde 127 yards i sidste uge med Falcons også. Ja. Doc Martin, han får en stor kamp. Det er der og i hvert fald. Glæd jer, hvis I ikke har set så meget til ham endnu, så glæd jer til at se ham. Han er den nye Ray Rice. Mini Ray Rice, ja. Og bedre. Søndag aften, den tidlige kamp på 3+, det er så New Orleans Saints mod San Francisco 49ers. Så ja, lad os da bare åbne med diskussionen her. Der er tvivl om, hvem der bliver under center for 49ers her. Colin Kaepernick leverede jo en glimrende præstation mod Bears her i mandagskampen. Alex Smith var ude med en hjernerystelse, har trænet med begrænset her onsdag, og er nu som udgangspunkt officielt questionable til opgøret, og det er jo noget, der kan indikere, at han er en game time decision, og det siger selv i og med, at det er en hjernerystelse, han skal klære sig af lægerne, før han får lov at vende tilbage til banen. Kaepernick leverede en god præstation. Han gav det her angreb. Det er noget af det, jeg jo ofte har snakket om, som noget af det, jeg savner ved 49ers. Det er, at det her angreb ikke er bygget til at levere comebacks. Altså hvis de er bagud med 2 touchdowns for 5 minutter igen, så kan det her hold, selvfølgelig kan det, men så er sandsynligheden for, at det her hold vinder det med Alex Smith under center bare ikke ret stor. Fordi altså Alex Smith er en glimrende game manager, og i rigtig, rigtig, rigtig mange kampe er det nok, når det er 49ers, man er quarterback for. Fordi de har et glimrende løbeangreb, de har en stærk offensiv linje, har et glimrende forsvar, og et secondary, der er begyndt at spille bedre også samtidig. Der er ikke behov for mere end en game manager i langt de fleste kampe, men har forsvaret en off day, som det havde det mod Minnesota Vikings, som det havde det mod New York Giants, som det måske kan gå hen og få det i slutspillet, så begynder der at være problemer her, og så
er spørgsmålet, er Colin Kaepernick en bedre quarterback at have der, end Alex Smith? I den situation vil jeg sige ja, men som udgangspunkt mener jeg stadig, at det er Alex Smith, man skal gå med, fordi at han er den bedste quarterback i det system, de spiller nu her. Og Kaepernick har spillet godt her i de kampe, han har fået, men det er stadig kun halvanden kamp, man har bedømt ud fra. Og nu er der også i øvrigt også snak om, at 49ers måske vil, ja, uden at forbyde det, begynde at køre noget jetsagtigt med at rotere Smith og Kaepernick i det her opgør her. Det er jo, ja, det skal de holde sig langt. Det er det værste, de gør. Det vil være det værste, de gør. Altså, man har en quarterback, og så holder man sig til ham. Og skifter man ud, så gør man det for resten af kampen. Altså, rotere dem ind og ud, det er et no-go. Og når Alex Smith er tilbage igen, skal de tage en endelig beslutning om, hvem der er deres startende quarterback, for ikke bare resten af kampen, altså næste kamp, men for resten af sæsonen. Mm. 49ers, de har lige nu hele setupet til, at de med den rigtige quarterback har en glimrende chance for at kunne gå hele vejen og vinde en Super Bowl. Det skal du ikke begynde at forpure ved at stille tvivlsspørgsmål om, hvem din startende quarterback er. Du skal vise ham tillid. Og det er sådan set lige meget, hvem af dem, der så bliver. Men har de ikke næsten allerede ødelagt det? Fordi Jim Harbaugh var jo ude efterfølgende at sige, at han regnede med, at, eller der var i hvert fald mange indikationer af, at nu kunne det her så godt blive Kaepernick, der skulle under center. Så er det jo svært at gå med Alex Smith, hvis det er. Heller, og selvom det også, selvfølgelig også var på et tidspunkt, hvor han ikke var blevet clear det endnu. Altså, spørgsmålet er, om de ikke allerede har udad til vist den mistillid til Alex Smith, der gør, at det i hvert fald kan blive svært at gå med ham. Hvad de har vist udad til, synes jeg er lidt, en lille smule underordnet. Fordi det kommer an på, hvad de har vist bag de lukkede døre over for de respektive quarterbacks også. For hvis det her det har været ren statement for at bakke tillid, eller give tillid til Colin Kaepernick, så længe han ser ud til at være i hvert fald midlertidig starter, så er det fint, at de gør det over for medierne og skaber ro omkring dem. Bare det ikke betyder, at de samtidig har bag de lukkede døre har givet en mistillid til Alex Smith. Men Alex Smith må man så samtidig sige, at han umiddelbart tager det hele meget, meget pænt også. Og siger, at jeg respekterer bare den rolle, jeg nu engang får. Og så håber han selvfølgelig på at blive starter. Ja. Men nej, jeg tror ikke, der er noget, der er ødelagt endnu. Og hvis jeg selv skulle sige, hvem jeg ville gå med, så vil jeg gå med Alex Smith for denne her sæson. Ren og skær, fordi at holdet er bygget op på den måde, det er, også til at passe i forhold til en game manager, som han er. Det fungerer rigtig, rigtig godt. Og jo, de har da tabt et par kampe. De tabte også i playoff sidste år, hvor det blandt andet var, fordi at de kunne få gang i noget kasterangreb og ikke kunne vinde, da de virkelig havde brug for et kasterangreb. Men ikke desto mindre, så er der heller ikke nogen, som du selv var inde på, der er ikke nogen sikkerhed for, at Colin Kaepernick, han kommer til at spille så godt, som han har gjort fra starten i den her sæson. Og for os, der har fulgt Colin Kaepernick igennem hans college-karriere også, så ved vi også, at vi har at gøre med et rigtig, rigtig stort talent. For mit vedkommende synes jeg, at han er et, ja, faktisk lige så stort talent som Cam Newton. Men forskellen på ham og Cam Newton er, at Colin Kaepernick, han kommer fra et mindre college, hvor han ikke har prøvet at blive testet mod de gode modstandere særlig mange gange. Det største modstander, der prøvede det, er under træning, og så lige de her begrænsede på kampe, han har fået. Jo, og så lidt preseason NFL-football også. Men det er slet ikke det samme, som man kommer ud for nu her. Og slet ikke det samme, som man kommer ud for i playoff. Og så har han hele tiden, hans største anke, jamen det har været, at han er en upoleret quarterback, der har haft noget særligt system, som hans college, Nevada, ligefrem er kendt for at implementere i college football, som er kendt for at praktisere, og som passede ham glimrende.
det er et helt anderledes system, han kommer til at spille i under Harbaugh og under 49ers. Nu tror jeg, at Harbaugh er en rigtig, rigtig dygtig head coach til os at bruge Kaepernick ikke til hans styrker. Men ikke desto mindre, så har vi at gøre med en rå quarterback, som ikke har prøvet det her før. Og der vurderer jeg bare, at det er for sent i sæsonen til at begynde at eksperimentere det her i forhold til playoff runners. Han er ikke klar til allerede nu at skulle tage alt det, der hviler på hans skuldre, hvis de skal være Super Bowl contenders. Og man skal heller ikke underkende det faktum, at Alex Smith har vist sig, det gjorde han sidste år, han har vist sig, at han kan være clutch. Altså han kan godt levere de spil, der skal til, når det er nødvendigt. Han gjorde det mod Saints på hjemmebane i slutspillet sidste år jo. Han havde 6 fourth quarter comebacks sidste år. Man kan sige, at det ene det var på hjemmebane mod Giants, hvor de er bagud med 1 point ved indgangen til 4. quarter. Med 12 minutter tilbage fører de med 14 point. Så altså, fourth quarter comeback skal selvfølgelig altid tages med visse forbehold. Men han har vist, at han kan godt levere de afgørende drives, der skal til for at vinde en kamp. Min største anke, det er spørgsmålet om, kan han, hvis holdet er bagud med 2 scoringer med 5 minutter tilbage, kan han så gå ind og levere det, der skal til? Det er jeg ikke sikker på, at han kan. Der vil jeg have mere. Måske have mere tillid til, at Kaepernick ikke... Altså, det er måske mere alt eller intet, men... Jeg tror alligevel procent... Hvis man spiller procenterne, at chancen er større der. Men dermed ikke sagt, at man skal til at bytte ud og bænke Alex Smith med 5 minutter tilbage i håb om, at Kaepernick ikke kan levere varen, fordi... Altså, hvis han gør det, så har man trængt sig selv op i en krog. Det er muligt. Til den kommende kamp. Det er muligt, at chancen ville være større med Kaepernick for et stort comeback, men til gengæld så ville risikoen for, at de kom i den situation, også være større. Præcis. Og som de er lige nu, jamen, så er de jo bare bygget op til at være et hold, der på en eller anden måde skal spille det helt sikkert. Og det er deres chance for at vinde, det er at spille rimelig lavt scorende kampe og stille og roligt udbygge sig et forspring igennem deres game management for deres quarterback, og så et rigtig, rigtig stærkt løbeangreb. Ja, jeg havde en længere diskussion over Twitter om netop Kaepernick og Smith med en fra et andet dansk NFL-site også, hvor vi også udvekslede flere af de her synspunkter her. Altså, jeg tror, i bund og grund var vi enige om, at Alex Smith er manden, der skal gås med her. Men der er stadig også nogle argumenter, man kan lave for at man kan gå med Kaepernick. Men jo, det er rigtigt. Altså, Kaepernick, med ham øger man chancen for, at man kommer i problemer. Man må dog sige, at han leverede en glimrende kamp mod Bears, og Bears forsvar skal man ikke kæmpe sig af. Man skal heller ikke kæmpe sig af Rams forsvar. Der førte han jo altså holdet til 14 point til et 14 points comeback, der sendte kampen i overtid, og han ledte jo egentlig holdet på et drive, der kunne have givet sejren, hvis ikke David Akers havde brændt det field goal. Så han har vist, at han godt kan. Jeg vil også gerne pointere, at mit synspunkt på Kaepernick, det er, at han er en af de mest spændende unge quarterbacks i ligaen, og jeg tror på, at han bliver deres fremtidige. Jeg ved ikke, om man skal bruge ordet franchise quarterback, om det lyder for fint, men jeg tror vitterligt på, at han bliver en god starter for dem fremover også. Jeg tror på, at han allerede fra starten af næste sæson skal være deres mand over Alex Smith. Det her er det bare ikke det rigtige tidspunkt at lave skiftet på. Og det er jeg ganske, ganske enig i. Altså det er, man skal gå med Alex Smith her. Det virker i år, og jo, det koster nogle kampe indimellem. Det kan også blive det, der koster i slutspillet. Det må man være bekendt med. Men det vil ikke kun være Alex Smiths skyld, hvis det går galt. Det vil også være, fordi forsvaret rammer en dårlig dag med meget stor sandsynlighed. Så Men bortset fra det, det kunne faktisk være interessant at se noget pistol formation ud af 49ers. Ja. De har løbeangrebet til det. De har en god linje til at blokere både for Kaepernicks løb og for running backens løb. Det kunne være rigtig, rigtig stærkt løbeangreb, de har lavet med pistol formation. Ja. Men nu er det jo på søndag New Orleans Saints, det gælder i New Orleans. Og Saints er jo også begyndt at spille godt. Altså, de er jo 5-1 i deres seneste 6 kampe nu her. En flot sejr over Falcons, fulgt op af en stor sejr i Oakland. Trods alt en kamp på vestkysten. Det er jo ikke let at tage turen de der 3 tidszoner vestpå. Så
det bliver jo ikke nogen let kamp, men altså, Saints kasteforsvar rangerer jo trods alt stadig som det, ja, nu det næste år, det ser ligaen lige akkurat bedre end Buccaneers. Ja, ej, det har den også gjort tidligere, men det er, altså, det er to dårlige forsvar, det er Buccaneers og Saints, og altså suverænt dårligste forsvar, kasteforsvar mål i tilladte yards. Så der er jo den mulighed for at kaste på det, og der kan man jo så diskutere, er det der, man skal tage chancen med den eksplosive Colin Kaepernick, og de, måske nogle dybe spil der. Man kan sige, det er måske ikke den værste kamp at lade ham blive inde på, hvis det er, at Alex Smith ikke er 100% klar. Altså der kan man måske godt argumentere for, at det her matchup er godt nok til, at man kan holde Smith ude næste uge og sikre, at han bliver klar. Men det kan jo altså også hurtigt udvikle sig til at shootout det her, ligesom det gjorde i januar, da holdene mødtes, hvor Alex Smith jo altså vel og mærke fulgt med. Så Drew Brees og et rigtig stærkt angreb mod et glimrende forsvar, eller Kaepernick og eller Smith mod Saints forsvar. Hvem går vi med? Altså, hvilken quarterback, eller? Hvilket hold? Jeg har faktisk ikke besluttet mig før nu. Men jeg går med Saints. Fordi det er største problem, det ligger i kasteforsvaret. Og det er ikke der, hvor de mange største styrke har. Og det er en lang tur, de skal på. Det er altid en fordel, plus at 49ers det efterhånden begynder at ligne et ganske, ganske solidt hold igen. Nej, undskyld, Saints begynder at ligne et ganske, ganske solidt hold igen. Det gør de selvfølgelig begge to, men det var Saints, jeg snakkede om. Okay, så fik vi det. Okay. Altså, man kan sige, at netop under Jim Harbaugh har 49ers faktisk været et ganske glimrende hold på Østkysten. De spillede 6 kampe i den regulære sæson på Østkysten sidste år. De vandt de 5. Ej, undskyld, 5 sidste år vandt de 4, så de spillede der i kampen mod Jets i år. Det eneste nederlag, det var faktisk på Thanksgiving, hvor de jo spillede i Ravens og tabte til John Harbaugh. Og nu jeg tænker mig om, så holder det jo egentlig heller ikke at sige, at det er deres kasteforsvar, der er deres største anke, fordi det er deres løbeforsvar jo egentlig også. De kan jo bare ikke spille forsvar senest. De kan ikke så meget på forsvaret, nej. Nej, de bliver sgu også løbet over alligevel. Nej, jeg tager sgu 49ers. Ej, nu havde jeg lige sat sig på, at jeg skulle til at stikke fra dig der. Nå. Ej, jamen, jeg tager også 49ers. Nu må du lade være med at spille på de sikre hele tiden. Nå. Den er hele tiden. Ja, men ved du hvad, lad os gå videre til Sunday Night Football, og det er jo endnu et NFC-slutspil revancheopgør. New York Giants, der sendte Green Bay Packers ud i Green Bay sidste år. Nu mødes de så, og ligesom Saints 49ers er det med det andet hold på hjemmebane. Og nu gider jeg ikke høre om gamle statistikker, fordi det er nogle lortestatistikker, der er imod Giants. Vil du ikke bare have lov til at snakke lidt om den kamp her? Jo. Som Packers-faner, det kan jeg ikke løbe fra jer. Det ved I alle sammen godt efterhånden. Så jeg kan faktisk rigtig, rigtig godt lide Giants, bortset fra et punkt. Pisse irriterende, at de altid vinder de vigtige kampe. Championship-kamp. Den med Brett Favre, hvor han kaster en interception til sidst. Og Giants, han scorer et field goal, der afgør det hele i overtime. Sidste år i playoff også, gør de det samme igen. Vinder Super Bowl igen også. De er pisse irriterende med det der. Nu spiller de også på hjemmebane. Men jeg tror på, at vi får en lille hævn den her gang. Fordi Giants har jeg ofte i vores podcast snakket rigtig godt op for deres kastangreb. Men Eli Manning, han begynder efterhånden at ligne den Eli Manning, vi kendte for 5-6 år siden. Ja, det gør han ikke helt. Jeg synes stadig, at han er en god quarterback, men han har ramt en lille krise nu her. Han har ikke kastet en touchdown i de sidste 3 kampe. Var det ikke sådan, det var, Peter? Jo. Hakeem Nicks har aldrig rigtig ramt sidste sæsons niveau, fordi at han konstant har døjet med den skide skade. Pisse irriterende, når man har ham i 4 fantasy-ligaer.
Og Victor Cruz har sjovt nok også ramt en lille down-periode nu her, hvor Eli Manning ikke kaster nogen touchdowns. Så Packers' kasteforsvar, der til tider ikke ser fremragende ud, men som faktisk har to gode cornerbacks i både Tremont Williams og Casey Hayward, der lige nu ligner en af favoritterne til D-Roy, er et udmærket matchup til de to wide receivers. Og ja, angrebet det spiller ganske udmærket til tider. Packers har godt nok haft en lidt svingende sæson, hvor de har haft en tendens til at spille nogle lige kampe, tabt også i starten af sæsonen, men de er begyndt at vinde de tætte kampe, og jeg tror netop der, det bliver en tæt kamp. Så jeg går med Packers i sidste ende. Plus i øvrigt, skal det også lige nævnes, at der er lidt tvivl om Greg Jennings måske vender tilbage. Det tror jeg så ikke, han gør. Mike McCarthy lyder også selv lidt skeptisk omkring det, men Greg Jennings til gengæld, han har selv været ude at sige i dag, at han tror ikke, det er noget longshot, at han bliver klar til kampen. Lad os nu se. Jeg tror ikke, han bliver klar, men det kunne være spændende for ham med igen. Han trænede lidt med, godt nok limited i dag, eller begrænset, men han trænede trods alt med. Nu snakkede du om, at jeg ikke skulle bringe gamle statistikker frem. Så lad jeg være med at bringe gamle statistikker frem. I slutspillet har Giants vundet de sidste to møder mod Packers. Begge to i Green Bay. Det er ikke at bringe gamle statistikker frem. Fordi det går tilbage til 2000. Jeg synes, jeg har taget det. Men? Jeg har taget sorgen på min kappe ved at stå og snakke om de to meget, meget afgørende slutspillingskampe, hvor de ovenikøbet gik hen og vandt Super Bowl begge gange. Men, Jonathan, i den regulære sæson, der har Packers vundet de seneste tre møder, og de har vundet 6 af de seneste 7 kampe, herunder 4 i New Jersey. Senest 38-35 sidste år, i en fantastisk kamp også, der jo holdt liv i Packers på det tidspunkt om at gå ubesejret gennem den regulære sæson. Det blev så ødelagt ikke så lang tid senere af Chiefs, men det er en rigtig interessant kamp, det her, synes jeg. Du nævner selv Giants offensive problemer her fra de seneste uger, men nu har de altså også haft en bye week. En bye week kan så gøre underværker indimellem. Og jeg har svært ved at se det fortsætte efter en bye week, det her. Der må blive rettet lidt op på det. Om det er nok til at vinde over Packers, det ved jeg ikke, men Packers offensiv kører stadig ikke fuldstændig på skinner. Mason Crosby ligner en kicker uden noget som helst selvtillid i øjeblikket. Lawrence Tynes er til gengæld sikkerheden selv i år, stort set jo. Her er de et enkelt kicks mod Eagles. Men altså har leveret en glimrende sæson. Fører alle kickers i scoret point i den her sæson. Og Packers forsvar er ikke super godt mod kastet. Så jeg kan godt se et udvidet Giants-mandskab gå ud og hente sejren i den her kamp her, der trods alt er, ja, altså det er en vigtig kamp for dem begge to. Giants er jo, hvis Cowboys de slår Redskins her på Thanksgiving aften, altså så ligger de to, altså begge to med 6 sejre, og så vil Cowboys gå til tops, hvis Packers slår Giants. Packers, de kæmper jo så om den første pladsen i NFC Nord, men Bears har tabt 2 i træk, kan muligvis have Jason Campbell under center igen i den kommende uge her. Så der er måske ikke helt lige så meget behov for at hente sig. De har også 3 hjemmekampe tilbage, Vikings, Lions og Titans. De lukker af med 4 af de sidste 5 kampe er divisionsopgør. Så de har stadig muligheden for at selv afgøre det. Det kan selvfølgelig være, at den her kamp kan selvfølgelig få indflydelse på, hvilken seedning de ender med. Men det er ikke seedning, der er det afgørende her nu. Det er at vinde divisionen. Og det kan selvfølgelig både tale for og imod, at de vinder her. Fordi en sejr her er selvfølgelig vigtig i forhold til at vinde. Men skal de tabe en af deres kommende kampe, så er det den her.
Men nej, jeg går med det raske mandskab. Jeg tager Giants. Ja, Henrik har taget Packers også i den her kamp her, så det er jo godt for mig. Han tog 49ers i den tidligere søndagskamp, så måske du skulle have holdt fat i Saints alligevel. Monday Night Football. Det lignede jo nok lidt af et brag, da kampprogrammet blev sammensat og udsendt. Et fremadstormende Carolina Panthers mandskab med Cam Newton under center mod the Nightmare Team, Philadelphia Eagles, et hold, der er mange blev spået en comeback sæson i år efter en skuffende 8-8 sæson sidste år. Eagles på hjemmebane. Det lignede jo noget af en spændende kamp her. I stedet så er det en kamp mellem et 2-8 mandskab og et 3-7 mandskab. Et Eagles-mandskab i frit fald, og et Panthers-mandskab, der uge efter uge formår at holde det sådan, og næsten vinde. Det er lige ved næsten hele tiden. Men ja, to hold, der gang på gang formår at smide sejren væk. Jeg kan egentlig gøre det ret kort, det her. Jeg tror ikke, Eagles vinder mere end max. Og det er et meget, meget stort max, det her to kampe. Jeg vil ikke blive overrasket, hvis I taber resten af kampen i år. Den her sæson er kørt for dem. De ved godt, at det er slut. De ved, altså, de kan ikke nå slutspillet. De kan ikke... Løbet er kørt. Altså, de ved godt, at Andy Reid, han er færdig i klubben efter den her sæson. Og præstationerne i den seneste tid har jo på ingen måde været bedre, end de var tidligere på sæsonen. Altså... Kasteforsvaret er horribelt. Nick Foles spillede elendigt i weekenden jo. LeSean McCoy er skadet. De skal Bryce Brown under center til den her kamp. Den offensive linje er ramt nogle skader. Panthers forsvar spiller faktisk ganske solidt. Det kan godt lægge pres på quarterbacken. Og hvad end det er Nick Foles eller Michael Vick, der jo på mirakuløs vis gik fra måske at være færdige for sæsonen til at muligvis kunne være klar til den her kamp her. Sådan cirka fra før kampstart til efter kampen var slut i weekenden. Altså, hvem end der er under center, altså det er sgu... Ja, jeg går med Panthers, og det er ikke fordi, jeg tror på Panthers, det er fordi, jeg ikke tror på Eagles. Ja, yeah. Altså vi kan jo sige, at fra vores bud inden den her sæson... Der var jeg den mest skeptiske af os omkring Eagles. Jeg gættede på 10-6. Yeah. Det kan vi ikke også slå fast allerede nu. Det bliver det ikke. Nej. De tabte 6 kampe i træk. Eagles, de kommer også til at tabe endnu flere kampe. Jeg tror også, de kommer til at tabe den her. Det kan godt være, at vi ikke bliver klar. Jeg har hele tiden troet, det var et lidt spil for galleriet, at man egentlig bare gerne ville se Foles an, og nu fejlede Foles fejl, så vil man gerne have Vick klar hurtigst muligt igen. Ja, men det er et stort kaos, der er i Eagles, og de trænger til en kæmpe, kæmpe oprydning. Det kan de først få gjort efter den her sæson. Lige nu skal sæsonen bare overstås. Og det er ikke den bedste motivation til at have, når man går ind til kampene. De kommer til at tage flere kampe i den her sæson, og jeg tror også, de tager, hvordan er. Jamen, altså man kan sammenligne, man kan tage et par tidligere eksempler frem. Altså man kan tage Panthers fra 2 år siden, da John Fox ikke får forlænget sin aftale. Da man ved, at han går ind til sin sidste sæson som head coach for klubben. De vinder 2 kampe i sæsonen, spiller ganske forfærdeligt. For 4 år siden, da Monte Kiffin meddelte ved starten af december, at han stoppede som defensiv koordinator for Tampa Bay Buccaneers med udgangen af sæsonen. Forsvaret faldt fuldstændig fra hinanden over de sidste 4 kampe. Taber, jeg kan ikke huske, hvor slemt det var. Det var rigtig, rigtig dårligt. Koster John Gruden jobbet som head coach. Altså det... Der er bare flere eksempler på det her med, at i det øjeblik, man ved, at nu er løbet altså endegyldigt kørt, så kan det falde helt fra hinanden, og det er det, jeg kan se her.
Panthers, de har set noget at spille for. Det er ikke 100% sikkert, at Ron Rivera, han bliver fyret. Der er indikationer, der kan pege i retning af, at det kan ske. Der skal en ny general manager til, selvfølgelig, men det er ikke 100% sikkert, at han vil skille sig af med Rivera. Så de spiller stadig, og forsvaret kæmper stadig. De har leveret ganske fine præstationer i den seneste tid. De har manglet det afgørende i... Når det gælder, det er selvfølgelig også en bekymring, og det er derfor de er 2-8, men altså, de taber med 5 til Cowboys, taber med 4 til Seahawks, 2 til Falcons, tabt med 6 til Buccaneers i det første møde, taber med 1 til Bears, slår Redskins, bliver kørt over af Broncos, men der har de altså også en gylden mulighed for at holde den kamp tæt, som de så forpasser, og så... foran med 11 mod Buccaneers i fjerde kvarter, ender med at tabe i overtid. Det er stadig et konkurrencedygtigt mandskab, det her. De mangler det afgørende, men det bør de kunne få mod Eagles. Så det ser meget, meget svært ud for Eagles i år. Ja, og Henrik fuldender jo vores bud på Panthers her. Jeg kan jo lige tilføje den... Det jeg nævnte der med Michael Vick, man kunne jo nævne lidt det samme med Blaine Gabbert for Jaguars. Han gik fra, da han udgik i weekenden mod Texans med en skulderskade, der bliver han sådan med det samme efterfølgende der, sådan, han har slået skuldrene, probable to return. Så spiller Henny jo egentlig ganske godt, så bliver han nedgraderet til questionable. Kommer ikke i kamp, og onsdag her er han så blevet sat på injured reserve. Så han er altså gået fra formentlig at komme tilbage til den er sgu for slem til, at han kan komme tilbage i den her sæson. Det er næsten det samme, der er sket med Vic, bare med modsat foretegn. Ja. Ja, lad os lukke af med de to skarpe. I sidste uge var det var jo kun mig og Henrik, der var i gang der. Vi diskuterede ellers både, at Peyton Manning, han både ville kaste et touchdown og vinde en kamp mod... Chargers, det gjorde han. Dermed er han nu alene på andenpladsen over touchdowns i karrieren og deler andenpladsen med John Elway i antallet af sejre. Der kan han jo så stryge alene op på andenpladsen med en sejr hos Kansas City Chiefs her på søndag. Og nummer to var, om vi får en fyret træner inden den uges podcast. Det har vi ikke fået. Det gør vi for det inden næste uge, men det gider vi ikke engang stille som spørgsmål. Ikke i den her uge. De to skarpe. Vi starter med den første. Inden for de seneste to uger, der har såvel Calvin Johnson som Andre Johnson jo grebet bolde for mindst 200 yards i en kamp. Og senest var Texans jo så altså også en del i NFL-historiens første kamp med 200 yard receivers. Nu møder Johnson og Johnson, ligaens vel nok to bedste receivers, hinanden. Får vi... mindst 200 yard receiver i den her kamp? Nej. Jo. Nej, det kan sgu være. Formentlig ikke, men jeg skal... Så dårligt er deres forsvar, eller ikke? Det kan Lions godt være. Nå. Og Sunday Night Football, der nævnte vi jo Eli Mannings touchdown-tørke. Det er jo 3 kampe i træk uden at kaste et touchdown. Det er den længste... periode, han er gået siden han blev udnævnt som starter. Får han brudt den stime her på søndag mod Packers? Ja. Yeah. Det var der enighed om. Ja, men det lukker så for denne uge. Vi formentlig kun os to i hvert fald, Jonathan, er tilbage i næste uge, hvor vi jo så vil se lidt tilbage på den her Thanksgiving-runde og frem mod nogle af de spændende kampe, der venter i uge nummer 13. Tak for den her gang.